Når du fylder 75 og skal have fornyet dit kørekort, så skal du først have lavet en helbredsundersøgelse hos din egen læge. Det er for at sikre, at du stadigvæk fysisk og mentalt er i stand til at køre bil på forsvarlig vis. Nå, Ekman, du skal have fornyet dit kørekort. Ja, det skal jeg da. Hvor tit kører du? Jeg kører dagligt. Du kører dagligt, så du holder dine egenskaber ved lige. Ja, det gør jeg. Du har jo udfyldt forsiden af denne her attest. Det jeg skal, er, at jeg skal teste din hørelse, jeg skal teste dit syn, jeg skal teste dine evner til at huske og til at orientere dig. Så skal jeg oplyse, om du har nogle sygdomme eller lidelser, der kan gøre det vanskeligt for dig at køre bil, om du får noget medicin, som kan gøre det vanskeligt for dig at køre bil. Det er sådan set planen. Nu skal jeg teste din hørelse, så skal du lige tage dine høreapparater ud, og så skal du gentage de tal, jeg siger. 43, 43, 52, 52, 18, 18, 28. 28. Det er fint. Ekman, prøv at sætte en hånd for det ene øje. Du skal ikke trykke, så kan du ikke se noget bagefter. Kan du se, hvad der står her? P. O. Ja. B. Ja. Prøv med det andet øje. Hvad siger du her? P. O. Ja. T. Ja. Prøv at se med begge øjne samtidig. Hvad siger du her? T. Ja. O. Ja. P. Ja. D. Du ser fuldstændig perfekt med begge øjne. En måde til at undersøge din evne til at orientere dig i trafikken på, er at lave en urskivetest. Det skal vi lave om lidt, men inden da vil jeg lige give dig 3 ord, som du skal huske og gentage for mig, når vi er færdige med urskivetesten. Og de 3 ord er æble, bord og mønt. Det vil sige, at jeg skal bede dig om at tegne en urskive og placere tallene fra 1 til 12, ligesom på et ur. Prøv det. Det er fint. Så vil jeg bede dig om at sætte visere på, sådan så klokkeslættet er 10 minutter over 10. Det er helt perfekt. Kan du huske de 3 ord, jeg sagde til dig, inden du begyndte at tegne? Æble, bord og mønt. Det er rigtigt. Nu er helbredsundersøgelsen forbi, og så har jeg 4 muligheder. Enten kan jeg anbefale, at kørekortet fornys uden anmærkninger, eller jeg kan anbefale, at man indhenter oplysninger fra en specialist, eller jeg kan anbefale en vejledende køretest, eller jeg kan anbefale, at kørekortet ikke fornys. Under alle omstændigheder er det politiet, der træffer den endelige afgørelse.